Nu får du en flig af en slægtshistorie, der er helt særlig. Et af verdens førende containerrederier er dansk og hedder A.P. Møller Mærsk. Den driftige og nu afdøde skibsreder Mærsk McKinney Møller kom fra en sømandsslægt, der stammer fra Rømø. I 2002 kom han Møller til øen for at rejse denne mindesten over en af sine forfædre, kommandør Laust Michelsen. Mindestenen her er en kopi af den originale og meget forvitrede kommandørsten, der i dag står i kirkens våbenhus. På stenen står der minde for kommandør og landfoged Laust Michelsen. Laust Michelsen, født omkring 1670, kommandør og landfoged på Rømø. Han var gift 6 gange og blev far til 21 børn, hvoriblandt datteren Maren, der blev stammemor til A.P. Møllers slægt. Under den mørke granitsten på familiegravstedet ligger H.P.P. Møller begravet. Han var kaptajn og havde specialiseret sig i hurtigsejlads med frugt fra Sicilien. Han blev gift med Rømøpigen Kirsten Mærsk, der også er begravet her. Hendes slægt, Mærsk, kommer oprindeligt fra marsklandskabet på fastlandet. Marsk hedder Mærsk på sønderjysk, der er navnet Mærsk. Sammen fik de sønnen Peter Mærsk Møller, der også blev kaptajn. Og sammen med sin søn A.P. Møller grundlagde han i 1904 rederiet Dampskibsselskabet Svendborg. Det er det rederi, der i dag er blevet til et af verdens førende containerrederier, A.P. Møller Mærsk, som sejler ind og ud af alle verdens store havne. A.P. Møller-fonden har skænket mange gaver til kirken, blandt andet orglet og 2 af lysekronerne, og fonden har generøst støttet en række projekter i og omkring Sankt Clemens Kirke her på Rømø, hjemsted for slægtens rødder.